Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg ved, at jeg varmer vores hund op. Det her, den kalder vi vores hund. Og det er vores mærkepistol. Og i vores hund, der skal der hundemad. Så hvis nogle gange er herinde og hører nogen, der råber, hvor er hunden, så er det altså den her, vi leder efter. Men grunden til, at jeg er ved at varme den op, det er fordi, vi skal gøre klar til sommerudsalg 2020. Og jeg skal rundt og mærke vores varer ned med 50% og med 20% nedsættelse. Rigtig mange af vores modvarer bliver sat ned. Så det bliver et rigtig godt udsalg at komme forbi til, og det kører her hen over sommeren hen til midt i august.